I denne her video, der vil jeg så starte med et spørgsmål først. Her har vi en simulation af en ligand her, der binder til et protein. Og hvad vil du forvente, at delta S standard er? Hvad vil du forvente, at standard entropiændringen er for denne her simulation? Så det kan være, du vil se det en par gange, og tænk over det, tryk pauseknappen, og når du er klar til at svare, så tryk play igen. Er du klar? Okay. Svaret er rent faktisk C. Så entropien er større, når molekylet er bundet. Men hvis du havde stemt A, så skal du bestemt ikke føle dig. Ja, så føler du måske snydt, men du skal. Det vil helt sikkert være det, man burde svare på ud fra det, vi har lært indtil nu. Ikke? Du går fra to partikler til en partikel. Ikke? Så entropien burde helt sikkert gå ned. Men når man måler det, som vi har snakket om før, så. Altså med metoder, vi har snakket om før, så viser det sig faktisk, at entropien stiger. I hvert fald ved 25 grader. Så hvordan kan det lade sig gøre? Svaret på det er, at simulationen, selvom det ikke blev vist, så foregår simulationen i vand. Og solventen bidrager til entropiændringen. Så vi tegner processen sådan her. Og vi som den er tegnet her, der går vi fra to partikler til en partikel. Men man skal huske, at det hele er omgivet af solvent. Så for eksempel en måde, at entropien kunne stige på, når du binder liganden til proteinet, det var, hvis du har solventmolekyler i bindingslommen, ikke, som opfører sig anderledes end de andre vandmolekyler. Og det vil sige, at de sidder her klumpet sammen, bundet godt sammen til sig selv og til bindingslommen. Og når du så binder liganden, så bliver de frigivet. Okay. Så det vil sige, at de opfører sig, vandmolekylerne og proteinet opfører sig som en partikel. Og når du så binder liganden, så frigør du fire vandmolekyler. Det vil sige, at du går fra to partikler til fem partikler. Og så er det selvfølgelig ret indlysende, at standardentropien vil stige, ikke? Fordi du har flere partikler på produktsiden. Og det er en anden måde at tænke på den hydrofobe effekt på. Ikke? Så længe vandet opfører sig anderledes i end vandet i opløsningen, så er det på en måde en hydrofob effekt. Ikke? Så vandmolekylerne vil hellere være her end ude i opløsningen, når der ikke er nogen ligand bundet. Så det er sådan set en hydrofob effekt, kan man godt sige. Her er et eksempel fra en anden simulation på et andet protein, hvor der så er vist nogen af vandmolekylerne. Bestemt ikke alle. Ikke? Hele proteinet er fuldstændig omgivet af vandmolekyler, men man har så valgt at vise nogle enkelte vandmolekyler her. Når vi starter simulationen her, det, der så sker, det er, at vandmolekyler kommer ind i bindingslommen, og så kommer de til at på en måde sidde fast. Ikke? Så det er ligesom det billede her, det kommer til at vise. Og de vandmolekyler, de kommer til at sidde her. Det er de allerede begyndt på. Og som vi kan se, så bevæger de sig anderledes. De bevæger sig ikke nær så meget, som de vandmolekyler her, der er ude i opløsningen. Så de vandmolekyler her, det svarer til dem, jeg har skitseret her. Og de har så en lavere entropi end de her vandmolekyler. Lad os prøve at køre det igen.
Godt, nu begynder de at binde, ikke? Og man kan se, at de bevæger sig ikke nær så meget. De sidder mere fast end de her vandmolekyler, som flyver rundt. Godt. Der er en anden lignende hydrofob effekt, og det har med vandmolekyler, der er bundet til liganden at gøre. Så ligesom vandmolekyler i bindingslommen kan være forskellige fra almindelig vand, så kan vandmolekyler rundt om liganden også være forskellige. De sidder også mere fast, især hvis det ikke er polære molekyler. Og de vandmolekyler her, de skal selvfølgelig frigives, når liganden binder. Så princippet er det samme. Du går fra færre partikler her til flere partikler her, hvor entropien stiger. Den her simulation, det er så et eksempel, hvor man har sat et ikke-polært partikel ind. Og igen, du kan se vandmolekylerne rundt om den her partikel. De sidder mere fast end i normalt vand. Så det er næsten som om, man har en lille isklump rundt om det ikke-polære molekyl. Så der er ingen, i det her tilfælde ingen hydrogenbindinger eller rigtig stærke vekselvirkninger med selve molekylet. Og af den grund er det ligesom, at vandmolekylerne er ligesom frosset fast. Så igen, de her vandmolekyler her repræsenterer de her vandmolekyler, jeg har skitseret her. Okay. Så det her spørgsmål så går ud på, hvis vi har en fire vandmolekyler her, som er klumpet sammen, som vekselvirker stærkere på grund af deres position i bindingslommen. Det vil sige, at man kan tænke på det som et lille stykke is, som så vil smelte, når liganden binder. Den vil gå ud i, de her vandmolekyler vil gå ud i solventen og selvfølgelig blive opløst af alle de andre vandmolekyler. Hvis det sker, hvad vil ændringen i den translationelle entropi så være? Så her skal du nok have papir og blyant frem og finde nogle af de ligninger fra foregående videoer. Så når du tryk pause nu, og når du er klar til at svare, så tryk play. Klar? Okay, det viser sig så at være svar D. Så vi bruger den her ligning for den translationelle entropi i opløsning. Produktet er fire vandmolekyler. Det ganger vi så med fire her. Og reaktanten er fire vandmolekyler bundet sammen. Det vil sige en partikel, som er fire gange så tung som de enkelte vandmolekyler. Og det kan man så følge lidt rundt på. Men det korte og det lange er, at entropiændringen er ret stor. Og det man kan se, det svarer sådan set til, at man frigiver, eller svarer sådan set til entropien af tre partikler. Ikke? Man går fra en partikel til fire. Så forskellen er entropien af tre nye partikler, sammenlignet med reaktanten. Det faktum, at det her er en lille smule tungere end de enkelte vandmolekyler, ikke? Det bidrager ikke ret meget til entropiændringen. Hvis man sammenligner den her entropiændring med den entropierne, der blev målt for proteinet, jeg viste i allerførste simulation. Ikke? Det var omkring 25 joule per mol Kelvin. Og det her, det er selvfølgelig langt, langt større. Så når vi tænker på det, jeg kalder isbjergsmodellen, så det vil sige, at du går fra en partikel til flere partikler, som bliver frigivet, når du binder. Det er kun en kvalitativ måde at tænke på det på. Når du sætter tallene ind, så viser entropiændringen sig at være alt for stor. Men det er stadigvæk et godt billede at have i hovedet, for at, ligesom at forklare, hvorfor entropien stiger, når du binder to ting sammen. Men hvis man skal være mere kvantitativ, så kommer entropiændringen sandsynligvis mest fra den vibrationelle del, så de vibrerer anderledes i bindingslommen end ude i vandet. Og der er færre konformationer her i bindingslommen, end der er ude i vandet.